Hvis du drømmer om at skabe en karriere som selvstændig musiker og leve af musikken, så vil jeg i den her video dele de 10 bedste råd, jeg ville ønske, jeg havde fået, da jeg startede min karriere. Mit navn er Jonas, og de sidste 5 år der har jeg levet af at producere og udgive musik som selvstændig musiker. Jeg har udgivet mere end 500 numre og fået over 200 millioner afspilninger på min musik. Jeg er medejer af 2 forskellige pladeselskaber, hvor vi udgiver og markedsfører musik. Jeg har lige bygget mit drømmestudie, og i dag er min mission at hjælpe musikere og producerer med at skabe en karriere og leve af musikken. Råd nummer 1. Skab musik hver dag. Den eneste måde at blive rigtig god til noget, det er, hvis man gør det til en fast del af ens hverdag og øver sig. Jeg arbejder med en filosofi, der hedder kvalitet gennem kvantitet, og det vil sige, jo mere musik jeg skaber, jo bedre bliver den musik, jeg laver. I stedet for at have fokus på at lave et rigtig godt nummer, så bliver du meget hurtigere dygtig, hvis du hver dag skaber ny musik og færdiggør den. Det fjerner også fokus fra resultatet og gør, at den kreative proces bliver meget sjovere. Råd nummer 2. Det kræver ikke en uddannelse at være selvstændig musiker. Jeg kom ikke ind på MGK, fordi de syntes, min klaverteknik den var for dårlig. I dag der har min klaverkompositioner flere millioner afspilninger. Jeg synes, det er super vigtigt at tage en uddannelse, men det er ikke den eneste vej. Jeg har brugt tusindvis af kroner på online kurser og set et hav af YouTube-videoer for at få adgang til den viden, der har muliggjort min succes. Det handler ikke om, hvad du ved. Det handler om, hvad du gør med det, du ved. Råd nummer 3. Brug det, du har. Lad være med at hoppe i den klassiske fælde, der hedder, hvis bare jeg havde den her mikrofon eller den her guitar, så ville min musik være meget bedre. Jeg startede min karriere i GarageBand med en USB-mikrofon og et billigt keyboard. Det vigtigste redskab og udstyr, du har, det er din kreativitet. Jeg ved godt, at udstyr og gear, det er virkelig sjovt, og jeg er en kæmpestor gearnørd selv, men det er ikke nødvendigvis det, der skaber den gode musik. Råd nummer 4. Udgiv. Hvis ikke du udgiver din musik eller fortæller nogen, den eksisterer, så er der nok heller ikke nogen, der hører den. Problemet er ikke, at din musik ikke er god. Der er bare ikke nogen, der ved, at den eksisterer. Musik, det skal ud og leve og deles, så andre også kan få glæde af den. Og det var først, da jeg begyndte at udgive min musik, at min karriere for alvor tog fart. Hver udgivelse, det er en kæmpe læring, og man ved aldrig, om det er dit næste nummer, der bliver et hit. Så må du love mig, at du aldrig nogensinde sletter dit gamle musik. Det er en vigtig del af din historie, og selvom du selv synes, det lyder ringe, så er det helt sikkert en andens yndlingsnummer. Råd nummer 5. Ingen kan gøre det alene. Du kan ikke skabe en karriere som selvstændig musiker uden at arbejde sammen med andre. Det er både virkelig sjovt og virkelig lærerigt at skabe musik med andre, og det er helt klart det, der har åbnet allerflest døre for mig i min karriere. Den bedste måde, du kan skabe gode samarbejder og netværk på, er ved at spørge dig selv, hvordan du kan skabe værdi for dem, du gerne vil arbejde sammen med, og ikke hvad de kan gøre for dig. Tilbage i 2020, der skrev jeg dagligt til over 30 musikere og producer og tilbød at spille klaver gratis på deres musik. Det handler om at starte med at skabe en forbindelse. Musikere, de elsker at få ros på deres musik, og hvis man spørger interesseret ind til, hvordan de har lavet deres musik, så kan man skabe en virkelig spændende dialog, og hvem ved, måske kan det være starten på et produktivt samarbejde eller et livslangt venskab. Råd nummer 6. Lær markedsføring og SoMe. Jeg ved godt, at rigtig mange musikere synes, at markedsføring er den kedelige del, men det er bare en virkelig essentiel del af at være selvstændig musiker. For mig der handler markedsføring om at give så mange mennesker muligheden for at opdage min musik som overhovedet muligt. Start med at bruge dit nuværende netværk og skabe en form for momentum ved ligesom at dele budskabet med dem, du allerede kender. Der er så meget støj og alarm ude på det store internet, at selv dine nærmeste venner og familie kan miste din udgivelse, hvis ikke du skriver til dem privat. Der er ikke nogen tvivl om, at den bedste måde at markedsføre sin musik i dag på er ved organisk content på sociale medier. Men hvis du også lærer at bruge betalt annoncering til at drive trafik til din profil og Spotify, så kan du dele budskabet om din musik meget hurtigere. Råd nummer 7. Få styr på dine registreringer. Musikbranchen kan virke som en jungle, og det kan være svært at finde ud af, hvad man skal gøre for overhovedet at få den betaling, man egentlig er berettiget til. Det har jeg lært på den hårde måde ved at sidde manuelt og registrere over 500 numre på Koda, fordi jeg simpelthen ikke vidste, at jeg var gået glip af tusindvis af kroner ved ikke at have tingene registreret ordentligt. Råd nummer 8. Skab struktur. Hvis du gerne vil arbejde seriøst med musik, så kræver det struktur. Jeg har en fast mappestruktur i min Dropbox, og jeg holder styr på alle mine samarbejder og udgivelser i Note, så jeg hele tiden har overblik over, hvilke projekter jeg har gang i. Jeg bruger to-do-lister til at prioritere og holde styr på mine arbejdsopgaver, og så sørger jeg selvfølgelig for at putte alting i kalenderen, så jeg ikke misser nogle vigtige aftaler. Når du har styr på din struktur, så får du meget mere ro i hovedet og meget mere energi til at være kreativ. Råd nummer 9. Tænk som en virksomhed. Hvis du vil leve musikken, skal du tænke som en virksomhed. Du laver musikken, som er dit produkt, du udgiver den, markedsfører den, netværker og holder styr på din økonomi. Der kan være virkelig mange ting at holde styr på, men det er virkelig vigtigt, at du får indblik i alle aspekter af din forretning eller allierer dig med nogen, som har styr på det, så du tager ejerskab over din karriere. Og det kan være, at du finder ud af, at de kedelige ting faktisk ikke er helt så kedelige alligevel, og at man kan udfolde sig kreativt på andre måder end igennem musikken. Råd nummer 10. Det er et maraton, det er ikke en sprint.
Jeg ved godt, at det er fristende med hurtige resultater, og du bare gerne vil have den karriere, du drømmer om, men det tager lang tid at bygge en karriere som selvstændig musiker. Fokuser på hver dag at blive 1% bedre og tage små skridt hen imod det, du gerne vil opnå. Hvis du skynder processen eller bliver tålmodig, så kommer du højst sandsynligt til at give op alt for tidligt og i værste tilfælde blive udbrændt eller stresset. Tænk over, hvordan du kan skabe en bæredygtig, langsigtet karriere for dig selv. Det var mine 10 bedste råd til dig, der drømmer om at skabe en karriere som selvstændig musiker. Jeg håber, at de her råd har givet dig mod på at tage de næste skridt med din musik. Hvis du kunne bruge nogle af de her råd til noget, så må du meget gerne skrive en kommentar om, hvad der har været det bedste, eller hvis du har nogle spørgsmål til noget af det, jeg har præsenteret. Husk at abonnere på min kanal, hvis du vil have flere tips og råd til, hvordan du kan leve af musikken.